Meget bedre. Hej. Ja, sådan, hej. Okay, lad mig høre. Fordi jeg fandt et beat, og så kunne jeg bare mærke, hvilken type musik det var. Det vil bare lige sige, inden vi starter, så vil jeg sige, at det er meget vigtigt at huske, det er RP-relateret, okay? Ja. Og det var bare lige for at pointere det. Kan du høre det her? Okay, ja, jeg gør det. Nej, hvor er du syg. Anders, du har startet, når du ikke har lyst til. Det kan jeg sige. Tommer, det her det kommer til at være din fucking død. Mig og mine venner, vi er hook på. Smid SA langt væk, bro. Men fuck er Mads, hvorfor er han præsident? Startede på Twitch, men nu er han glemt. Sangen er godt, ta. Men ingen stoler på ham, na. Sagde at han vil vist slå mig, mama. Jeg sagde nej. Hvad fuck tror du laver? Hvorfor har Gud ikke givet dig nogle gaver? Hvem fuck er du, og hvem fuck er SA? Et eller andet sted, hvor de bare til at fuck af. Vanilla han er klar, Vanilla er the shit. Fucking SA har aldrig været nummer 1. De konkurser, folk vil ikke glo på dem. Hold nu kæft, man, de fucking fingernem. Ay, tryk op på alt, hvis de har et problem. SA, ja, de har fucking til grin. Så hvorfor mund, at de aldrig kommer tilbage? Hold nu kæft, man, det er dumme dag. Jeg får dødstrusser, nej, hvor jeg led. Ej, hvor jeg bare klam, ej, hvor jeg fed. Og et eller andet sted burde jeg sætte mig ned, men jeg er ikke færdig med at sige, det er vel fordi solen skinner på mig. Skinner ikke på SA, skinner ikke på dig. Sagde jeg var særlig sød, men sagde Anders, det her det er din fucking død. Kom tilbage, men vi smutter bare. Ikke mere AK, da. Du har ikke vundet, jeg har bare holdt mig væk. Gangster på nettet, spillet af en bitte knægt. Fuck, hvor er du syg. Fuck, hvor er du også bare gået til ilden. Prøv at, jeg kan bare mærke. Nu var det nu. Jeg fandt et beat, der lagde til det. Så tænker jeg, bolden ligger foran dig, så må man sparke til den, du ved. Fuck, hvor er det sygt. Jeg glæder mig lidt til Kira, der ser det der. Hvis der er nogen, der klipper det her, og Kira ser det her. Jeg regner med, jeg tror, jeg sender den til ham på Discord, du ved, bare for hyggens skyld.